desværre ikke være med. Det var virkelig spændende. Sådan en form for samtale, hvor du blev styret gennem indsatsstrategien med de her kort. Synes du ikke, det var spændende, Carsten? Nå, jeg fik ikke lige spørgsmålet. Synes du ikke, at evalueringen var god? Ved du hvad, jeg tror, at de forslag, der kom frem der, jeg tror, at de bliver væk. De forsvinder, eller bliver brugt imod os. I kommer ikke herind og fortæller mig, at I ikke aner, hvad der foregår derinde, vel? Hvorfor har vi fået netværksprintere? Hvorfor flyver der altid et spionfly ind over et land, før man bomber? Hvad skal vi i virkeligheden bruge compliance-projekterne til? Hvorfor vil de have os i åbne kontorlandskaber? Og hvorfor har de begyndt at sætte nye vinduer, større vinduer i bygningen? No. Jeg tror bare, at evalueringen er en rigtig god måde at komme videre på. Okay, men grunden til, at vi skulle ud af huset, det var for, at de kunne få nogen ind, der kunne snage. Og vi kommer ind under Ben Benson. Det sagde mig rigtigt dog. De er så dygtige. Jeg ved, at denne her evaluering, den bliver lige så hemmelig som Kennedy-mordet. Der er aldrig en kæft, der får svar på noget som helst.